Så blev det til den sidste version af Fremtiden-programmet, hvor vi taler om uge 17 og uge 19, og det hele taget kigger sådan lidt overordnet set på, hvad der foregår i ungdomsafdelingen her i FC København. Mathias Avn, han er den, som ved mest om det af os alle sammen, så derfor så er du med endnu en gang. Det er et kvarter 20 minutters tid, vi kommer til at arbejde med det. Velkommen til. Hej, jeg vil gerne vise dig Unibets betbilleder, hvor du kan kombinere en hel masse vedmål på den samme kamp og for højere odds. Du kan for eksempel kombinere en hjemmesejr med over 3,5 mål og at begge hold scorer. Du kan også tilføje målscorer, hjørnespark eller noget helt tredje. Sådan. Og husk, at hos Unibet får du højere odds. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning. Og Mathias Arv, du har taget det pæne tøj på i dag, inklusive dit Barcelona-armbånd. Du er jo også kæmpe Barca-fan, og er du måske de danskere, der flyver allermest uden at se rigtig mange kampe. Som sagt, så er der altså FC København, der er ungdomsafdelingen, vi skal koncentrere os om nu. Vi har jo fulgt rigtig intens med, især uge 19 her i løbet af året. Og Mathias her, i går, der havde det sidste opgør mod Lyngby. Ja, i hvert fald i uge 19. Undskyld, det var mod Vejle selvfølgelig. Ja, det var mod Vejle. Ja, det er også, ja. Men det var i hvert fald den sidste kamp i uge 19-ligaen. Der er trods alt stadig en Future Cup-kamp tilbage. Ja. Men i uge 19-ligaen, det var det sidste kamp, og der gør man det, man skal gøre. Man får en sejr og sikrer sig andenpladsen. Det er vi jo ikke glade for. Men i sidste ende, så kan det gå hen og blive rimelig vigtigt. Altså, når det nu skulle være på den her måde, så er andenpladsen rent faktisk vigtig, fordi den kan være et wildcard til at komme ud og spille i Youth League. Og så tog man altså også andenpladsen fra Vestegnen, og det kan vi jo sådan set godt lide. Men vi vinder 4-0, sikkert og bekvemt, men dog ikke specielt overbevist. Det fortæller cheftræneren også senere. Ja, det var jo ikke den fedeste kamp, det må være ærlig indrømme. Altså, der har været mere, der har været kampe, hvor der havde mere intensitet, og det var der ikke det store i går. Også fordi modstanderen, det var jo også lidt for Vejle, det var også lidt ligegyldigt. Ja. Så det kunne du godt mærke, men alligevel kørte de en sikker 4-0 sejr hjem, så det var så fint. Og en af dem, der var med til at sikre det er manden, vi lige har dedikeret en lille blok til, nemlig Amen Chaka, en spiller, som jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at følge med i. Et af de helt store talenter her i klubben, hvor også store udenlandske klubber har ham på blokken. Du talte med ham lige efter opgøret, så lad os lige se, hvad han har at sige. Amen Chaka, I vinder 4-0. Du laver to basser i dag. Hvad siger du til kampen? Ja, der var lidt sommervej for det. Det var lidt sløret og slaset, og vi har ikke rigtig det kampbillede, vi gerne vil, og ja, vi får 3 point, og potentielt Youth League næste år, hvis Midtjylland falder sig til Champions League, så det var det, vi gik på banen for. Og nu tillykke, men ikke så meget med sølvmedaljen, det er jeg med på, det samler man ikke på FC København, men mere med topscore-titlen. Du ender som topscore i U19-ligaen, du blev også topscore i U17-ligaen, i Youth League. Hvad siger du til at du har opnået de to ting? Ja, det er jo selvfølgelig stort for mig, det jeg går på banen for at score mål, det elsker jeg. Så ja, det er to år i streg, hvor jeg bliver ligatopscore, så ja, det er godkendt i år. Godkendt over for mig. Kun godkendt? Ja, lidt mere end godkendt, kan jeg godt sige. Og i forhold til nu har du ferie fra i dag af, hvad skal der ske nu? Ja, batterierne skal lade op nu. Det har været en lang sæson, både med Youth League og Ligaen. Det har været meget presset, så vi skal bare lade os op nu, batterierne, og så køre på snart igen. Okay, tak for det. Selvfølgelig. Og det er altså en farlig herre, vi har med at gøre her. Topscorer i Ligaen 2 år i træk, topscorer i Youth League. En kommende topangriber? Det må vi vente og se. Det er jo svært at sige i forhold til de skridt. Altså man kan jo sige, Ori, han lavede flere mål, 29, og han er jo begyndt at vise sig frem i hvert fald for alvor, men der mangler der måske også lidt en lille smule mere skarphed, så det er svært at sige i forhold til David Hav, hans yndlings, du kan være kongen i Lorteland eller Lort i Kongeland, og det får vi jo se, men det tegner så rigtig godt for Amin. Jeg glæder mig i hvert fald voldsomt meget til at se Ori her næste sæson. Jeg tror, han bliver et kæmpe, kæmpe aktiv for os. Amin Chaka, han kan så også sparke straffespark, næsten. Du har lidt griner derovre, fordi han får lige snedes over stregen. Lad os lige prøve at se det. Og så laver han udover hans score, så laver han også lige den klassiske fejring. Ja, med brillerne der. Ja. Jeg ved ikke, jeg har sagt til mig selv flere gange, jeg skal lige høre om, hvad det går ud på. Ja. Og jeg har gjort det nu, jeg glemmer det hele tiden. Det må du altså lige
huske. Ja, manden, som står i spidsen for U19, det er tidligere topspiller, også her i klubben, nemlig Morten Bisgaard. Ham fanger vi også efter opgøret. Morten Bisgaard, I, jeg ved ikke, om I vinder sølv, men I sikrer jer i hvert fald sølvet. Hvad siger du til det, du så i dag? Ja, altså vi ender med at vinde 4-0, ikke? Men det var ikke nogen toppræstation, må vi sige. Det lignede en sommerkamp til tider, men vi har også noget godt spil, og vi scorer nogle flotte mål. Så det hang ikke helt sammen, og vi giver Vejle en friløber ved 0-0. Og de har også lige været score i anden halvleg på efter et hjørne. De spiller også godt i perioder, så alt i alt er vi jo selvfølgelig glade for de tre point og et clean sheet, men jeg tror ikke, vi skal gå ned i alt for mange detaljer omkring, hvordan vi forsvarede os og så meget. Altså, nu har vi en Future Cup-kamp tilbage, og ellers skal vi jo til at lukke ned. Og ja, nu skal vi, som du selv siger, ikke gå i for mange detaljer. En ting, vi godt kan blive lidt ved, det er din angriber. Han ender med at blive topscorer i U19-ligaen, han blev det også i Youth League. Hvad siger du til den præstation, eller de to flotte præstationer? Jamen, Amin har været inde i en fed udvikling, altså så både spillemæssigt også, men også som leder. Så vi forventer selvfølgelig meget af ham, og det er fortjent, at han får lov til at få noget anerkendelse i form til, at han har scoret de her mål. Og så skal han jo nu til at tage næste skridt i sin karriere og komme endnu tættere på førsteholdet. Men vi er glade for ham som leder, og vi er glade for ham også i den måde, han forsvarer på med intensitet. Men som vi også nogle gange glemmer, at han er faktisk en nier, som har ret meget intensitet i sit forsvarsspil. Og det skal han blive ved med og det skal han holde fast i og bygge på der, og så ved vi, at han kan score mål, og så er han der farlig inden feltet. Nu ved jeg så heller ikke, om du har fulgt med i lidt andre landskampe. Der har været du 17 EM, hvor du har fået nogle spillere sent hjem i går aftes, har jeg fået at vide, og hvad siger du til hele den præstation, som ikke kun dine drenge, men hele det danske 17 landshold har leveret de sidste par uger? Jamen, det var flot. Det var nogle fede oplevelser for vores drenge især, og de har spillet mange minutter og gjort et godt bidrag, og nu så jeg så kampen her sidst mod Italien, hvor de møder et klassehold og havde det svært, men alligevel så jeg nogle gode præstationer fra vores spillere, så de går lidt ind i historien. Det sker ikke særlig tit, at et dansk ungdomshold, et landshold, er nået så langt i en slutrunde, så det er en stor bedrift. Tak for det. Og der er altså en eller anden god lige at have en topangriber, som ved, hvor målet står og bare sparker dem ind. Vi har jo set det før med folk, som er kommet op igennem rækkerne. Her tænker jeg først og fremmest på en Andreas Cornelius, som jo var fuldstændig vanvittig, da han kom fra U19 og gik fuldstændig amok. En øje, som også leverer nu. Og i min takker, han kunne meget vel blive den næste. Og det er der jo noget, der tyder på, fordi han i hvert fald her i opstarten, der skal han altså træne med, bliver flyttet op i førsteholdsgruppen, man skal træne med der. Ja, det bliver spændende. Det er fedt. Det synes jeg er fuldt fortjent. Altså, det er en angriber, som vi lige var inde på. Han bliver topscorer i U19-liga, han bliver topscorer i Youth League, og så mange af de kampe, en stor del af kampen alligevel har været fra venstre kant af, og ikke fra spidsen fra nieren. Ja. Så på den måde, så er det jo det er virkelig spændende, og han har da en spændende pakke. Altså, han arbejder jo sindssygt hårdt. Det er måske ikke lige det, som alle lægger mærke til, men det er ikke tvivl om, at de sætter stor pris på. Det er Morten Bisgaard også inde på, at der bliver altså virkelig arbejdet stenhårdt. Ja, altså ansvar som ansvar også. Ja. Altså, så det er... Det er ikke for meget at sige, at det er en sæson, hvor man tabte guldet, og så får man en sølvmedalje, og det er jo selvfølgelig skuffende, fordi det lå virkelig til, at man fik den guldmedalje. Vi var også ude og tale med Sune Spind Nielsen om vigtigheden af at få den her guldmedalje, fordi så er du altså garanteret at spille europæisk fodbold. Der kan du lige gå ind og se, hvad vi har lavet et program, som hedder Status, som David og jeg vi lavede med Sune. Det er ret interessant at høre tankerne omkring her og nu akademiet, og også på det lidt dybere horisont. Men lad os da lige se drengene få medaljen.
Og Mathias, du har en lille kommentar til den her medaljeoverrækkelse? Ja, fordi at jeg står jo ude ved, hvad skal man sige, KB's, hvad hedder det overhovedet, klubhuset, da de resterende medaljer kommer forbi, og de var jo bronze, så dem kan de jo passende købe til Vestegn med i stedet. Videre med det, det er kun første hold, der samler på dem i år. Men der er jo også U17, og vi mødte Lyngby. Hvad er der at sige om den kamp? Det gik jo godt. Jeg vil sige, der var lidt mere, det var en lidt bedre kamp, end de vandt 4-0. Ja. Kan sige det. Men ellers så var der mere intensitet, og jeg synes, de spillede godt langt hen ad vejen. Og det er jo ikke for meget at sige, at U17 har haft en sæson, der virkelig har svinget i kvalitet og tempo. De har været rigtig, rigtig dygtige i nogle passager, og så har de cyklet lidt rundt i andre. På det seneste er det begyndt at gå rigtig godt. Lige præcis, og det er vigtigt at slutte godt af. En, der sluttede rigtig, rigtig godt af, det var Elliot Soby, ja. som redder straffet, og det er ikke bare en enkelt redning, det er faktisk en dobbeltredning. Ja, den dobbeltredning, et straffespark, der aldrig nogensinde skulle have været der. Altså, det er lidt lige meget, om jeg forklarer det, men der, hvis man ser den, så vil man tage sig til hovedet. Man skulle nok have været der, men lad os lige prøve at se redningen. Og det ser jo glimrende ud, når man laver sådan en dobbeltredning. En, som til gengæld kan score på straffe, det er vores egen Julius Emefiele. Lad os lige se. Og som der har været en del af her på det seneste, så har man set en del spillere, ikke en del, men nogle spillere, leverer dobbeltopgør, hvor de første spillede U19, og så U17, og det gjorde Julius også. Ja, han scorede også lige hat-trick. Bare lige. Så stod køligt nok, og han gjorde det også mod FC Nordsjælland away, hvor han også spiller en god kamp. Der scorede han ikke lige hat-trick, men jeg kan ikke lige huske, om han scorede en eller to. Men der var han også med U19, og så kom han lige med til U17. Klart en dygtig spiller. Ham som træner, ham det er Sune Holmgren, og ham fik du også en snak med efter kampen. Yes. Sune Holmgren i vinder 4-0, ligesom U19 gjorde fuldkommen det samme et par timer forinden. Hvad siger du til det, du så derude i dag? Jeg synes, det var en rigtig god kamp. Jeg var glad for den måde, vi spillede på, og det udtryk, vi havde. Og så synes jeg, at det var fedt, vi også fik lavet den første relativt hurtigt. Det gav noget ro på spillet, så det var dejligt derude. Jeg synes, vi var i kontrol hele vejen, så det var fortjent. Og så blev der scoret et hat-trick af Julius, han var med U19 inden også, og tæt på at score faktisk, og så kommer han ned og hjælper jer. Hvad siger du til, at du lige kan hive det kort ud af ærmet? Jeg tror, det må være lidt som sidst, ikke? Altså, det er jo fedt, når de kan bidrage på U19-spillerne, og så kan komme tilbage. Og sidste gang tror jeg kun, han scorede en, og der synes vi, han havde været rigtig god, så det var dejligt, at han var rigtig god og lavede tre i dag. Det er bare dejligt for ham og for klubben og for U17-holdet. Og så har der været lidt nyheder i løbet af ugen. Både Sean Federlein, han har forlænget, og så samtidig især Tristan Panduro, som vi jo klubben selv har skrevet ud, at han skal op og spille U19. Hvad kan man forvente af især ham? Jamen, det er jo to spillere, der har arbejdet benhårdt og været nogle unge spillere, når de trådte ind på banen i U17-ligaen og på træningsbanen egentlig også, men hver især har arbejdet sig til deres forlængelser, og ja, det er jeg glad for, at vi kan hjælpe dem med, og at jeg tror, i forhold til Tristan, så tror jeg, at han får et godt U19-forløb. Der har været nogle skader involveret på U17, som har gjort, at han ikke har lagt det hele fuldstændig ned endnu. Men det er vi rimelig rolige om, at det skal nok komme stille og roligt. Og vi er tålmodige, og vi arbejder, som vi hele tiden har gjort, uanset hvor mange forlængelser han laver. Og her til sidst, så jeg ved, du har trænet flere af de unge drenge. Der var et U17 hjem, hvor at, man må sige, at Danmark de gjorde det rigtig godt. Ja. Og især nogle af vores, der, som jeg ved, du har haft. Hvad siger du til hele den præstation? Og især også fra nogle af de drenge, som du selv har trænet? Ja, jo, det er dejligt at se, at de kan gøre det på højeste internationale niveau. Og
alt det, man gik og håbede på for mange år siden, det forløser sig mere og mere og mere. Og de bliver nogle voksne modne spillere, der bare performer. Så ja, man bliver glad, og man bliver stolt på egne vegne og deres vegne. Og, det var fedt at se så mange, og ja, Chido har jo også været her en gang, og ham har jeg også trænet, så det er også, der bliver man også glad, når, selvom de spiller i nogle andre klubber, når de gør det godt, og de har succes med landsholdet, så det er dejligt. Tak for det. Ja, tak. Og Mathias, jeg er nødt til at sige, at det er glimrende arbejde, du får fat på, ikke kun Sune Holmgren, men også Morten Bisgaard. Og vi to, vi har jo skumle planer med de to. Det må man sige. Det lød lidt ulækkert. Det lød alt for ulækkert, ja. Men altså, det tager vi med. Men ja, vi har nogle planer her, jeg skulle sige sidst på sæsonen, det er vi jo allerede. Ja. Men starten af den nye sæson, hvor vi lige skal vende hele sæsonen, så har de også haft lidt tid til at se tilbage, og ikke bare kan sige, jamen der skal vi lige bruge noget tid til at tænke. Og tale om, hvad der er for nogle trupper, de skal arbejde med i den kommende sæson. Vi skal også lige have lidt ferie her på Sundays, men det er altså et program, vi har i støbeskeen. Han er lige inde og runde Jean Fetterlein og Tristan Panduro, og især Tristan Panduro vil du gerne lige knytte en kommentar til. Ja, det er jo en klub, man har jo selv meldt ud, at han skal op og spille U19 fra efter sommer, ja. Så det bliver mega spændende. Altså en stor profil på U17, vil jeg godt kalde ham, og har gjort det godt, fylder en del på midten, og jeg synes, han er meget dygtig, så det bliver spændende at se det næste skridt, og se, hvordan han tager imod det. Tillykke til Sean Fetterlein og Tristan Panduro med forlængelsen. Det er border for noget kvalitet, når man får en forlængelse her i vores klub. Og så har vi så gengæld også fået en tilgang her i løbet af ugen. En Sander Poulsen fra Lyngby er kommet til. Og ja. Ham ved du ingenting om, Kjell? Nej, det må jeg være. Endnu. Han er 15 år gammel og spiller venstre dør. Meget mere end det, så er en mørk hår. Så ved ikke så meget mere end det. Venstre dør, det er det, man i gamle dage kaldte for en venstre bak. Jeg kan så supplere med, at vi var ikke ene om at gerne ville have ham. Lyngby ville rigtig gerne forlænge kontrakt med ham, og det samme ville FC Midtjylland vil også gerne have færdig ham. Men han valgte altså at komme til FC København, og det kan vi rigtig godt lide. Så har vi lige en lille afskedssalut til noget, som du ikke er bleg for at kalde en absolut klublegende, nemlig Bomber. Ja, Bomber. Og hvem er Bomber? Jamen, det er Bomber, Brian. Alle, jeg tror, der har haft noget med KB at gøre, de ved, hvem Bomber Brian han er. Han er en sand legende, som han har været holdleder på U19, og nu har han takket af for denne gang i hvert fald. Det var lidt mærkeligt at skulle sige, ikke farvel, fordi vi kommer nok til at se ham igen, men at sige på gensyn i hvert fald. Og, Bomber han stopper i hvert fald som holdleder for U19, og så kan det jo sagtens være, at man kommer til at se ham i en anden funktion her i klubben. Mathias Arv, vi fik tykket os igennem en hel sæson med ungdomsfodbold, med opture og nedture, Youth League, fantastiske Selina rejser. Og ja, hold da kæft, mange, der er noget omgang. Rigtig, rigtig mange timer har især du brugt på det, og tak for den indsats, det har været en fornøjelse at følge med i. Vi kommer selvfølgelig til her på Sundays at følge med lige så skarpt, lige så intenst, lige så mange rejser, og måske oven i købet endnu mere materiale omkring det. Det får vi se, hvad det kan blive til. Tak fordi du kiggede med. Og hvem tror du så havde de højeste odds på landsholdet de sidste 12 måneder? Det var naturligvis Unibet. Kom så, Danmark! Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.